Velkommen til årets håndværker. Hej Lene, og velkommen. Hej, hvor er der god stemning her allerede. Lindrup By! Velkommen til. Ja, tak. Prøv at høre, det her, det slår alt. Vi glæder os simpelthen så meget til, at Brynje Sikkerhedssko kan være med til at hylde de her håndværkere. Fed partybus. Ja, tak. Ja, tak. Nu har vi, hvis vi blev nomineret, så har jeg lovet en partybus. Hej, og velkommen til. Tak skal du have. God aften. Her er du, og så kan vi lade den. Ja, for sat. Velkommen til. Tak for det. Hvilken fantastisk skive. Ankom. Det er marginaler, der skiller og deltagerne. Det er det virkelig. Der er masser af rigtig dygtige håndværkere, der kan levere god service. Og det er det, vi fejrer i dag. Og så vil jeg bare byde velkommen til alle sammen indenfor til årets håndværker. Det var godt nok en fed rød løber. Og I har en rigtig god fest. Der er fuld gang i den. Skal vi sætte rundt. Er du nu spændende? 300 gallafester er i gang, og det kommer til at se lidt mere til. Kan vi ikke lige give alle mine medarbejdere en super stor hånd? Tak. Guldkummelutten den første i aften blev åbnet. Årets maler 2015 er... Ja, fuck, man! Det er vildt, det her. Det er sygt, det her. Tak til kunder. Det er sindssygt det her, og jeg vil gerne starte med at sige, jeg har de fedeste ansatte! Jeg var her for 7 år siden og tænkte, den pris, den skal I have skulle vinde. Og jeg har gået skuffet herfra rigtig mange gange, men jeg vil sige, i år, der er jeg sgu stolt. Og jeg tænker på min far, som stiftede firmaet i 1968. Så tak for det. God aften!